Ja tak, mine damer og herrer. Vi hedder Bit Busy. Og jeg vil lige starte med at sige, at det er en kæmpe ære for os at være her i aften. Vi har spillet lige sige, det ved jeg sgu ikke. 6, 7, 8, 10 år efter. Og for at sige det som det er, vi er her jo ikke for at være kede af det. Vi er her for at hylde. Og mine damer og herrer, vi er her for at hylde den eneste, den største, Philip Leinert. Jeg kunne godt tænke mig, at vi alle sammen lige kunne sætte hænderne sammen, og så lige give ham en kæmpe, kæmpe klap, så jeg vil mine damer og herrer. Philip! Tak. Og nu spiller vi noget musik. Vi skal videre med lidt et nummer der.